Hi. See them? Oh, okay. Ja. Jo, stille og roligt. Ja. Ja, jeg har været over en enkelt gang. Ej, ja. Hej da. Ej. Den er god nok. Ja. Yeah.
No. Oh. No. Who's that? Silly boy. You like rainwater.
Det er ikke stop. Nej, men så har du en stil. Ja. De kan godt lide jordnødder, det er deres slik. Er det den lille, der ikke kan nå? Nej, den har ikke rigtig lyst til gulerødder. Jeg tror, den har smagt i jordnødder, og der er ting, at det er bare det, den godt kan lide. Du skal vente. Kan du se, hvordan den er? Kan du se, hvordan hårene de går her? Det er store pære. Mm. Skal man nemlig sørge for at nå langs hårene? Ja, kan du så tage den? Slås. Ja, kan du slås med den store arm? Ja, så den er fedt. Der er fisk. Det tror jeg også. De skider, de spiser kun grøntsager og græs og bark. Kom nu!
så er det. Jeg kan godt lige efter ferie. Det er ren mandag. Jeg har ved sengtid og rykket og masser af øl. Har I fået påskeæg? Er nogen af jer, der har fået påskeæg? Og chokolade. Har du fået chokolade? Ja, ja. Hvad er det, det her?
Ja. Hmm.